En svømmehal kan bruges til andet og mere end svømning og vandpjasker. Multimedieforestillingen Landing er i gang. Jeg havde hørt, det var noget med sanser. Du kan opleve stemning af et sted, som er blevet lavet lidt om. Det er især de unge, der har kastet sig ud i en våd og blå nat. Det er jo ikke et arrangement, som man har set før i virkeligheden. Slet ikke have en lykkebyggepladser. Det fremmede, det mystiske og det hemmelige er et fælles tema for alle nattens arrangementer i Nykøbing Falster. Vi har noget kulturnat i dag, og det er så, kan man sige, vores bidrag til det. Udover DJ's, lys, billede og scenekunstnere, har Michael Holm Andersen trukket flere af byens foreninger med i projektet. Og så har vi sat det sammen, rodet det godt rundt, og ja, så kan I jo selv se billederne og se, hvad det er blevet til. Vi spiller funk og disco og reggae og alt, hvad der har sådan lidt et langsomt beat, sådan så det. Det er jo ikke meningen, der skal være fest, men det skal være meningen, at folk hygger sig og bader. Musikken kommer heller ikke fra CD'er, men fra de gode gamle vinylskiver. Det skaber nu ikke lige stor begejstring hos alle. Jeg var inde med DJ'en og ønskede noget andet musik. Det var... Jeg brugte faktisk en jungle-musik om det. Men hvem siger, at man ikke kan danse i en svømmehal? Jeg synes, det er meget fedt. Det er sjovt at se noget anderledes en gang imellem. Jeg vil meget gerne køre 2 timer i tog for at få lov til at spille. Fordi det er jo ikke hver dag, der bliver lavet sådan nogle ting. Det er lidt mere kolde sportsbetænk. Der er klatrer, og der er nogle kajakker senere. Og så er der alle mulige sjove ting derinde. Henrik Thomsen er med i arrangementet sammen med gutterne fra Polo Kajakklubben. Han er her for at skabe opmærksomhed om sin klub. Jeg synes, det er meget fedt sådan et poolpark-jagt noget. Det synes jeg, det er okay. Det giver god reklame i hvert fald, og det tiltrækker mange unge mennesker. Men de fleste er til mere intime sanseoplevelser i varmvandsbassinet og jacuzzien, hvor de helt undtagelsesvis kan tage drikkevarer med. Musikken den er noget mere natklub, men kunsten det er der hænger her. Og man skal vel være skuespiller for at gå i vandet med tøj på. Sværmeriske Anne-Sophie Nissen og Michael Søborg er uddannet på teateret Cantabile. Jeg synes ikke, det er sådan en decideret natklub. I hvert fald ikke, hvis man forholder sig til, hvordan det københavnske natklubsmiljø egentlig er. Vel? Fordi der er meget mere skabende proces i det her. Altså man finder ud af undervejs, hvordan skal det male, hvordan skal det sættes, og hvordan skal lyset skydes. Og, altså, det her det er sådan en gang. Ikke? Det er det, jeg kalder en kunstproduktion. Ikke? Jeg synes, det er et fantastisk arrangement, og der er blevet gjort virkelig meget ud af det. Altså, der er en masse kunstnere og en masse folk, der laver lys og billeder og sådan noget. Jeg synes, det er en smart god idé.